Velkommen til det nye Office. Du kan installere Office og arbejde med dine dokumenter lokalt på din computer. Men det nye Office er også tilgængeligt, hvor og hvornår du har brug for det. Når du logger ind på Office, er det let at opbevare dine dokumenter online i skyen. På den måde rejser de med dig og er tilgængelige på alle dine enheder. Så er det let at fortsætte, hvor du slap, og alt dit arbejde ligger klar til dig, når du har brug for det. Du kan dele dine dokumenter med venner og kollegaer, så I sammen kan gøre arbejdet færdigt. Og I behøver ikke engang have Office installeret. I kan arbejde direkte fra programmerne i skyen. Med et abonnement på det nye Office får du ud over alle de kendte programmer også 20 GB ekstra plads i SkyDrive og 60 minutter Skype-taletid per måned. Du kan installere Office på 5 PC'er eller Macs, samt bruge det på alle dine mobile enheder. Du behøver derfor kun ét abonnement til hele husstanden, og du er altid sikret den nyeste version.